Poul, hvad sker der herude i Skærbæk i dag? Vi deltager i Rynkeby-løbet, som er et årligt løb, som Rynkeby-fonden de laver for alle skolerne, hvor børnene de kan samle sponsorer ind til at dække nogle udgifter, som lungesyge børn de får glæde af rundt omkring i Danmark. Vi har ikke deltaget i nogle år, men nu her i år, hvor alt corona det er forhåbentlig lagt godt på hylden, så er vi med igen. Og det er en stor glæde for alle vores børn. Hvor mange børn løber sådan en dag som i dag? Jeg håber, alle 250 løber, men jeg kan se, at der er nogen, der går ind imellem. Men altså 250 børn deltager, og nogle enkelte voksne er med os. Vi har fordelt os lidt, så vi skal sætte streger på børnenes hænder, så vi kan tælle, hvor mange omgange de løber. Det er jo årsag til, at de kan gå hjem til deres forældre, bedsteforældre eller naboer, og så få sponsoreret det her beløb. Jeg har hørt, at der er nogen, der har sponsoreret 20 kroner, men 25 øre er også fint. Det er jo afhængigt af, hvor mange runder deres børn de kan løbe. Så ganger man det op. Så indbetaler man selv til Rynkebyfonden, og så får vi så samlet et beløb, hvor mange penge vores børn har løbet ind. Og så kan vi skrive det på en check, som vi kan offentliggøre for børnene her. Hvad samlede I sidste år? For 2 eller 3 år siden, hvor vi løb, der løb vi ca. 25.000 ind i sponsorpenge. Ikke? Og det var vi vældig godt tilfreds med. Og hvad siger børnene til det? Det er jo dem, der ligesom er hovedlicensen i det hele. Ja, vi kan næsten se på børnenes glæde, at det at deltage og hjælpe med nogle børn, som har det værre end dem, det går de meget op i. Jeg ved i hvert fald, der er nogle klasser, der er undervist i, at man kunne prøve at trække vejret igennem et sugerør, og det svarer til den lungekapacitet, som nogle børn de skal leve med i den måde, de fungerer på. Og det synes de, at det er jo strenge. Jeg har også hørt, at der er nogen, der har taget en prøverunde i dag med et sugerør i munden, og det var rigtig, rigtig strenge. Så, ja. Hvad kommer der ellers til at ske sådan en skøn fredag, hvor de fleste går på ferie, påskeferie? Ja, en skøn fredag, det er jo, når de nu har løbet velfortjent i cirka en lille time, så går de op i klassen, og så får de sponsoreret en Rynkeby juice, og så får de skrevet et diplom ud, hvor mange omgange de har taget. Og så ønsker vi dem en god påskeferie her ved 2-tiden, hvor de normalt har fri. Ja, det er meget fedt. Hvad er du løber ind for? Jeg løber ind for penge til de børn med lungesygdomme eller sådan. Dem, der kan trække vejret ordentligt. Hvad synes du om det her løb er sat i værk? Jeg synes, det er fedt, at man gør det efter lidt lukning efter corona. Så du er klar på at løbe en masse penge ind? Ja. Jeg kan kun sige tak til alle de her forældre, bedsteforældre og byrådspolitikere. Jeg har hørt Palle, han sponsorer også et vist beløb til sit barnebarn. Tak til dem, for de støtter nogle børn, som har det værre end deres børn og deres børnebørn og hvad det er. Det glæder os som skole, at man gør noget for andre børn. Det er jo en del af det fællesskab, som vi selv lægger vægt på i skolerne, at det ikke kun en selv drejer sig om, men simpelthen alle børn og alle har det godt og hele skolen som fællesskab. Ja. Så børnene er bevidste om, de løber faktisk penge ind for en rigtig god sag? Det er de helt 100% bevidste om. Vi har sagt det til fællessamlingen om morgenen, og vi har også skrevet ud til forældrene, så det er sagt i klasselærerne, og børn har spurgt ind og været interesseret i det. Så det går vi ud fra, at det er sivet ind på tavlen. Ja. Mathilde L. Mange har du løbet? Tillykke. Johannes. Er I glade?